Men prøv at høre, Mikkel, jeg har simpelthen, jeg kan sgu det hele nu, synes jeg. Altså, jeg føler sgu, jeg kan meget af det. Altså, at det her, det er så vildt, det er en bacheloruddannelse, jeg er i gang med lige nu. Men ellers så er det lige bare at sidde. Normalt har jeg også computer kørende nogle spørgsmål, og så bøger, og så har jeg den her. Og, altså, og nu skal jeg være helt ærlig. Det er jo bare lidt fordi, det ser lækkert ud. Altså sådan, at den står sådan op og sådan noget. Det er jo ikke... Det ser lidt cool ud. Så ser man rigtig klog ud. Og det er jo også en illusion, jeg kan skabe for mig selv. det her, det er en af hovedbøgerne. Og jeg har den anden her også. Og så er der en til, jeg har hjemme med min kammerat. Og det er sådan, det er nogenlunde samme tykkelse. Det er fredag den 14. december, og jeg er, ja, 14 dage inde i eksamensperiode nu. Og jeg skal til at skrive min anden eksamensopgave i noget, der hedder værkanalyse. Som hedder Jade og lidt Tornado. Så tror jeg bare, jeg dvæler lidt i, at jeg synes, min eksamensperiode lige nu er enormt fed. Det lyder også mærkeligt og stræbeagtigt, at jeg sidder og siger, at jeg glæder mig til at skrive eksamen. nu, ja, jeg ved også, jeg er kun på første semester, og det bliver hårdere, og jeg selvfølgelig gør det. Men lige nu, så tror jeg bare, at jeg sådan lærer mig selv være sådan lidt forelsket i mit fag. For det er jeg er skide forelsket i dramaturgi. Jeg tænkte, at i dag, der vil jeg vise jer min monotone dagligdag, sådan det jeg går og bruger min dag på, både mandag til fredag og søndag med. Og så tager vi herhen. Okay, sådan her. Her tilbringer jeg mest af min tid. I 1-5. Godmorgen. Godmorgen. Og så er I rigtig og hygger, hva'? Og den bruger jeg alle mine dage med. Med godt og ondt. Og der er varmt vand på kanden. For satan, Bobby. Jeg har godt kunne mærke, at nogle morgener har det været, og det er lidt ubehageligt faktisk, men har det været sådan, lavet i sengen der, og sådan, alarm ringede, og sådan lidt. Jeg har egentlig ikke lyst til at stoppe nu. Nu har jeg faktisk bare lyst til at ligge her hele tiden, for der er ikke noget fedt at stå op til. Og sådan, det er lidt en ubehagelig tanke her, men den synes jeg faktisk har været der lidt. Men jeg tror, at så har jeg så heldig, at jeg har en rigtig god studiegruppe. Og sådan, den gør så, at man ligesom sådan, at man er sgu op og mødes med gutterne. Så må det jo være det, der trækker. Og så når man først er op, så er det jo fint. Ej, vi skal have frokostpizza, for det er fucking fredag i dag. Kæmpe sejr. Kæmpe stor. For I ved, hvad det bedste ved fredag er. Det er, at så bliver det lørdag, og så skal man ikke læse nyt stof. Så kan man nøjes med at repetere. Jeg redder mig, så længe jeg kan flygte. Jeg vælger mig en skikkelse så ussel, så ynkelig. Nu er jeg blevet færdig med, med min mundtlige eksamen. Jeg har lige lukket computeren ned nu. Åh, det var mega nervepirrende. Det der med at sidde i et waiting room, mens man skulle blive bedømt. Og huha, men nu er jeg færdig. Og det gik vildt godt. Det var faktisk i grunden en meget behagelig oplevelse. Altså, min underviser er skide søde, og det var meget stille og roligt. Ja, det var bare mega nice, så jeg er virkelig glad nu, og nu skal jeg ud og fejre, og være glad for, at nu er alle mine tre eksamener overstået. Så nu har jeg lige en uge, hvor jeg kan læse lidt op, eller holde ferie. Det bliver nok at holde ferie. Jeg er 12 dage til, så har jeg været sidste eksamen.
Og jeg har da også sådan lidt, at... Altså, det er selvfølgelig ikke sjovt at dumpe. Det er aldrig sjovt at dumpe. Men jeg har egentlig været okay med det. For jeg synes selv, jeg har gjort en god indsats. Altså, sådan, hold op, jeg har aldrig studeret så meget og så intenst. Altså, på nogensinde før. Så sådan, hvis man skulle dumpe, så skulle det være, fordi man er uheldig. Og det foreligger også den mulighed, at man kan trække et eller andet helt snokkelet, og så dummer man. Men så er det bare op på hesten igen. Det sådan har jeg lidt, og så har jeg jo stadig ferie. Altså, jeg er jo stadigvæk færdig den 17. og jeg skal stadigvæk hygge mig med mine kammerater og lave andre ting, end bare at læse medicin her i sommerferien. Men så må man bare tage lidt, altså, komme lidt tidligt i gang. Så har man stadig en måned sommerferie. Så det glæder jeg mig godt nok til. Kuh, jeg glæder mig. Johan? Hvad så der? På en skala fra 1 til 10, hvor klar er du til eksamen lige nu? Min to. Er det ikke lidt højt sat? Jo, hvis det overhovedet ikke er det. Det er vel en 6, eller så ikke det? Christian, på en skala fra 1 til 10, hvor klar er du til eksamen nu? Jamen, jeg siger 6 ud af 20. Jeg håber, at jeg har fået en 2. Ikke 3 ud af 10? Nej. Nej. Jeg bruger ikke 3 ud af 10. Det gør du ikke? Nej. Så spørger vi den sidste, Rosine Pølsen, Emil, hvor klar er du så til eksamen endnu? Jeg skal ikke. Ikke på efter sommer. Det er godt. Du tager den direkte reg. Ja, jeg tager den reg. Det er fandme en stemning, der har sat sig i lokalet. Så er det i morgen, at jeg skal til min første eksamen dette semester. Det er skide nøjeren, at det er jo knald og fald. Hvis jeg ikke består nu, så er det også lige meget værd at gøre næste eksamen, fordi det er sådan et samlet eksamen. Så dumper jeg nu, dumper jeg det hele. Og så er den sommerferie ligesom sådan røget. Så masser af stik, super meget nervøsitet. Men ikke desto mindre, så skal det nok flaske sig. Forhåbentlig. Lad os lade os